Hr. Jonas Dahl. Jamen, fra SF's side er vi også meget enige i, at sygehussektoren skal fungere. Til gengæld er vi knap så meget enige i, at der skal være en overbetaling til en bestemt sektor. Men jeg vil gerne høre igen, fordi ministeren svarer jo ikke på det spørgsmål, jeg stillede. På hvilken baggrund udtalte vicestatsministeren sig tilbage i marts måned? Var det en mavefornemmelse, eller hvor kommer de her 25%, som ministeren selv nævner, at taksterne er for høje med? Ministeren sagde nu, at det var en grundig analyse. Jeg vil bare høre, at det er en grundig analyse, der er foretaget i Sundhedsministeriet. Minister. Jeg udtaler mig på vegne af det konservative Folkeparti og som konservativ partiformand. Og jeg vil sige, at mit synspunkt det var, at vores bud var, at en generel takstindsættelse vil ikke være en god idé, men en gennemsnitlig nedsættelse på ca. 25% vil nok typisk efter vores skøn være fornuftigt. Det er ikke et udspil, der bygger på noget fakta fra Økonomi- og Erhvervsministeriet eller andre steder, men det er sådan set noget, vi har arbejdet med i den konservative folketingsgruppe. Og der har vi altså haft en vurdering af, at nogle steder kan man sige, der kan man måske